bare smage godt, den her. Undskyld, jeg har dårlig nyhed. Hvad? Vi tog os at flytte væk herfra. Hvorfor? Vi kan næsten ikke jage mere. Alle elene de er væk. Vi så en, vi skød den ikke. Vi tog os at flytte. Undskyld. Er det godt? Hvad skal du? Jeg må lære en hule. Jeg må finde noget blødt at sove på. Ej, jeg er sulten. Der er min yndlingsbær. Jeg savner min familie. Jeg må finde dem nu. Gudskelov, du er tilbage. Det mener du ikke? Du stikker af, hvis du flytter. Hey, jeg tager det Uden min familie er jeg ingenting. Tak, fordi I så med.